Hvad synes I, I har lært mest af ved at have sådan et samarbejde på den måde med pindevenner og have besøg af dem? Hvad har I lært af det? Altså for det første, så har vi lært en lille smule norsk. Det kan vi, ja. På året, ja. Og så har vi lært at samarbejde med nogen, som vi først har mødt nu her, og meget hurtigt skulle vinde os til at samarbejde med dem. Vi har fået fremvist Jusmin Skole og hvad vi står for. Først og fremmest på det internationale, og det var grunden til, at hun henvendte sig. Det var, at hun gerne hører om det, vi lavede internationalt. Og dernæst, jamen, så fik vi præsenteret vores profilfagslinjer, ikke mindst jo Science Class, som fremviste deres arbejde med innovation og robotter og mobil lab fra NCO og så videre. Og jeg kan se, at i skolereformen, der er der jo sat en masse fine timer af til matematik og dansk, men der er stadig samme antal samfundsfagstimer. Mm. Og en anden del af det, der står jo, at skolen skal uddanne unge til at blive klar til samfundet. Mm. Hvordan kan det så være, at der ikke er sat flere timer af til noget samfundsfag? Jamen det var også en diskussion, vi havde, om det skulle være til dansk eller matematik eller til naturfag, som der er kommet lidt mere af, eller samfundsfag. Og det var ligesom det, vi kunne blive enige om i folkeskoleforligskredsen. Jeg vil så sige personligt, fordi jeg er også rigtig interesseret i samfundsfag, at der er mange muligheder med noget af det andet, der ligger i skolereformen. Lige fra den åbne skole, hvor man kan samarbejde med den lokale omverden, om det så er idræts- og foreningslivet eller lokale virksomheder. Det er jo der, hvor du kan få en samfundsmæssig dimension ind, du kan komme på samfundsfag. Og den tid, der er til understøttende undervisning, er jo der, hvor man også har mulighed for at putte det ekstra i, at man ikke bare lærer om samfundsfag, men man også gør det, som der ligger i samfundsfag. Så jeg synes, der er mange muligheder for, at man kan styrke sådan, kan man sige, den samfundsmæssige dimension, hvis man vil det. Men det, der måske er allervigtigst, det er, hvordan eleverne får medindflydelse på den undervisning og de undervisningsforløb, der er. Det er faktisk noget af det, som vi prøver at styrke med skolereformen. Der er medinddragelse i gennemførelse af undervisning. Og det er jo også noget, vi har et rigtig spændende projekt med danske skoleelever om, fordi de peger lige præcis på det, som I også siger i ungdomsrådet, det er, at hvis eleverne bliver medinddraget, ikke bare som elevråd, men i forhold til gennemførelse og at være medskaber af undervisning, det er faktisk det, der gør, at man bliver den engagerede medborger.